Det er sørgeligt, at vi bliver nødt til at være bekymrede over noget så selvfølgeligt som ytringsfriheden. Ytringsfriheden var før en selvfølgelighed. Det er det ikke længere. Ytringsfriheden i Danmark er grundlovsfæstet. Den er også indført i EU-forfatningen og i FN's menneskerettighedserklæring. Desværre er ytringsfriheden ikke den samme selvfølgelighed længere. Og den vil ikke nødvendigvis være der i fremtiden, hvis ikke vi forsvarer den. Der skal selvfølgelig være begrænsninger på ytringsfriheden. Den enkelte skal naturligvis stå til ansvar for sine ytringer. Vi må aldrig bevidst gå efter at skade andre. Er du uenig i en ytring, må du svare igen med en ytring. Forandringen i synet på ytringsfriheden er sket med angreb på personer, der har ytret sig. Det er pinligt at gribe til vold over for ytringsfrihed. Uenighed har afstedkommet så stærke følelser, at nogen ligefrem har ville slå ihjel på grund af ytringer, de ikke var enige i. Desværre respekterer ikke alle ytringsfrihed som en rettighed i et demokratisk samfund. Nogle betragter ytringsfriheden som et problem, de kan bekæmpe med vold og voldsomme handlinger. Vi er af den grund blevet bange for at ytre os. Vi tænker over, hvordan vi ytrer os og modificerer vores ytringer. Det skal vi også, men ikke af frygt. Ytringer skal besvares med ytringer. Hold det ved debatten. Ytringsfriheden er grundpillen i vores demokrati. Danmark er et demokrati. Er du imod ytringsfriheden, er du imod demokratiet, og så er du imod Danmark. Så bevar ytringsfriheden. Brug ytringsfriheden. Kæmp for ytringsfriheden. For den dag, vi holder op med at kæmpe for ytringsfriheden, har vi mistet den. Brug hovedet, før du åbner munden. Og stem på Ytringspartiet. Vi vil have alle med.